Nå, så er det blevet tid til at skifte kniv på den igen. Denne gang der blev det til en lille video. Det første man gør, det er, at man stopper den. Så taster man sin pindkode. Og derefter så slukker man på knappen ned under for at være sikker på, at der ikke er noget spænding på dyret, når man skal skifte knivene. Så er dyret blevet vendt om. Så er vi klar til at skifte knivene. Som man kan se, så knivene de sidder her, og de folder ind jo, hvis det er sådan, de møder modstand. Det man gør, det er, at man drejer, så du kommer hen over skruehovedet. Hiver skruen op. Tager du det brugte blad ud. Og erstatter det med en ny. Og du sætter selvfølgelig en ny skrue i også. Som I kan se, de gamle skruer, de er også godt brugte. Jeg vil sige, at den eneste anke, der er på skruerne, det er, at man kunne godt vælge at have lavet dem med Torx i stedet for. Da, når de bliver godt møjet til med græs og skidt fra plæneklipperen, så kan de være lidt svære at få ud. Så man kunne til fordel have brugt Torx, ligesom man har brugt de fleste andre steder på den. Jamen, det er bare lige at holde igen, som sagt. Finde den. Skruen ud, knivbladet ind, skruen i. Jamen, så er du kørende igen. Det tager små 5 minutter. Så er der nye blade på dyret, og græstrimningen kan fortsætte. Ja, tak. Det var alt for den her gang. Hej.